fly. Then stories high once I get you are there. I'll be holding you so very near that you may even hear all the angels cheer because we're together. Weatherwise, it's such a lovely day. You just say the words and we'll beat the birds down to Acapulco Bay. Come on, it's the perfect for a flying honeymoon. They say, come and fly with me. Let's fly, let's fly. Oh, pack up, let's fly away. And don't tell your mama. Frank Sinatra. Så har vi kommit på plats här uppe på höjden, eller klinterna. Där borta vid parkeringen och flygerna kommer då in, i och med att vinden ligger så kommer in över parkeringen. Normalt sett så landar de på andra hållet. Men idag så blir det landning från det hållet. Och ja, det är inte var då man får se sina flygplan landa uppifrån. Men det gör vi idag. Så här är landningsbanan. Och det tar cirka en timme för att få in flygplanen. Cirka 30 stycken ska komma. Så det är 2 minuter mellan varje. Så ser det ut. Vi är med oss. Allt är på topp. Fly som Michael flyver i, det er faktisk et selvbygget fly, og en af hovedpersonerne her fra Blokhus Fly-In, som i dag har trukket sig lidt tilbage, men det er Kjell Nordlund, som fra 2000 og frem mod 2013 byggede sit eget fly, altså den her Van RV8. Stilfærdigt ind mod stranden. Og ligger han an til landing, tror du? Ja, det ligger han an til landing, og i dag der hedder banen 21. 21? Er det en oplysning, som har relevans for vores publikum? Alle flybaner har jo kompas som nummer, så 21 vil sige, den ligger i 210 grader. Og så venter vi på at få sat hjulet ned, og det fik vi lige her. Det er svenskerne, som vi kommer til sidst. Ham springer vi lige lidt over. Vi tager fat på Nico Markmann, som altså flyver i en Pioneer 300 915 EFI. Og hvad kan du sige om sådan et fly? Jamen, det er et lille UL-fly, som Ingo han ejer og har fløjet i mange år. Og han siger selv, at han er blevet pilot i en sen alder. Han har været pilot i 10 år og har altid haft en drøm om at flyve, når han har set andre flyve. Og den noget af alt det lækker grej, vi andre ikke råd til. Okay. Så der er utrækkeligt understel, og han kan justere propellen, så han kan optimere hans effekt. Og nu kan vi se, nu kommer han ind over taxiområdet og lægger an til landing i den sydlige ende af Blokhus Fly-In. Høj hastighed, synes jeg. Men den justerer han ser det ud til. Og lægge mærke til en meget, meget jævn og spektakulær landing på Blokhus Fly-In her, hvor Ingo sætter hjulene på stranden. Göteborg Säve, som er en lille flyveplads, og flyet er en Pipistrel Virus, eller Virus, og Sune, hvad kan du sige om det her slovenske Pipistrel-fly? Ikke så meget, kan jeg høre. Så kan jeg fortælle, at det er en producent, som oprindeligt kun fremstillede sejlfly. Og det her Pipistrel-fly, som lander om lidt på stranden i Blokhus, det er det første Pipistrel Virus-fly, som blev registreret i Sverige. Pipistrel, det betyder faktisk flagermus. Og for mange år siden, da Pipistrel begyndte at designe fly, så var det kun militæret, der fik lov til at bruge de her små fly.
Så sent om aftenen var det altså, at man brugte flyene, når mørket faldt på. Stort set samtidig med, at flagermusene også var fremme på nattehimlen. Og mens jeg gør det, så kan jeg lige fortælle, at den arbejdsgruppe, som står bag, det er Torben Madsen, som er flyveleder til dette års flyby, eller fly-in, og har stået for tilladelse og kontakt med piloter. Det er Kjeld Assersen, som sammen med Torben har sat holdet til årets event. Kjeld er en rutineret fritidspilot og passioneret del af Team Blokhus. Og i øvrigt har vi set Kjeld lande adskillige gange, ligesom Torben, der på stranden i Blokhus. Og det synes de faktisk, de har gjort det og giver plads til nogle andre. Den næste person i styregruppen, det er Erik Mølgaard. Men så er det altså Morten Lübeck, som er 63 år og som har hjemmehørende i Randers, som er på vej ind med sin Cessna 150L. Ja, og det er hans flyver, den har han ejet i 15-20 år, når han kommer. Han vidste det faktisk ikke rigtigt, men det er så lang tid er det. Prøv lige at høre. Jeg bliver nødt til lige at afbryde dig, Sune. Nu kommer Chipmunken forbi speakerteltet. Sikke en fed lyd. Og hvor er det autentisk at se et fly, som altså har tjent Royal Air Force i UK helt indtil 1972. Undskyld, 77. Ja. Tilbage til Cessnaen, medmindre du har nogle kommentarer, du knytter til Chip, inden han ligger an definitivt til at lande sit Reims Cessna F150L fly for nu at få alle bogstaverne med. Der er 2 personer ombord, så det kan være, at Morten Lübeck har en af sine flyinteresserede og entusiastiske familiemedlemmer med i flyveren. Det kan I jo se, når I kommer på besøg efter kl. 14, hvor man altså kan få nærkontakt med både Cessna-flyet og Morten Lübeck. Og det ser ud til at sætte de 3 hjul sikkert ned på strandsandet. Wow, hvor ser det flot ud! Svævet er simpelthen helt perfekt og ganske roligt og stensikkert bliver Cessna-flyet sat ned på jorden her på sandet her i Blokhus Fly-in. Nu har vi en motorseglare som kommer in här. Det är en
Falke eller vad det är. produceret i Slovenien, og det blev oprindeligt kun fremstillet som sejlfly. Det her, som vi får på stranden i dag, det er den første Pipistrel Virus. Og det er ham, der kommer her. Og se lige her en lille opvisning for gæsterne på stranden i Blokhus. Han lettede i Skæve lige uden for Göteborg for cirka en time og 20 minutter siden og fløj direkte her. Ja, nu bliver han faktisk ude på stranden. Jeg kan se, at han drejer ud mod vest igen, og så går han ellers ind til landing. Kom så, Lars Molin. Og det gør han. Det her fly, som Lars Molin flyver i, det er som sagt et Pipistrel-fly, og Pipistrel, det betyder flagermus. Og for mange år siden, da Pipistrel begyndte at designe fly, så var det kun militær, der fik lov at bruge de små fly. Og det var vel at mærke sent om aftenen, når mørket faldt på, stort set samtidig med, at flagermusene var synlige. Og derfor så var det sådan lidt kendt som et fly, der kunne gå under radaren, og man kunne nærmest flyve i smug i de her Pipistrel Virus fly, som altså blev produceret i
Husk, at der er jo en publikumskonkurrence, hvor man kan vinde en rundflyvning efter eget valg. Det kan man deltage i, hvis man kigger alle flyene igennem og finder sit personlige favoritfly. Og blandt det fly, som har fået flest publikumstemmer, så trækker vi også lod blandt publikum. Men vi kalder selvfølgelig også både piloten og flyet og overrækker en pokal, som vinder af publikumskonkurrencen. Det foregår lige efter kl. 16.00, hvor vi igen hæver afspærringerne for det, der så igen bliver airside på Blokhus flyveplads. SMS-konkurrencen, den sender man til 1245, og så skriver man i tekstfeltet Blokhus, et mellemrum, og så skriver man nummeret på det fly, man synes skal vinde publikumskonkurrencen. Og hver enkelt fly har fået påmonteret en A3-plakat, og her kan man altså se, hvad flynummeret har på det fly, som man ønsker at stemme ind som vinder af publikumskonkurrencen. Man kan studere flyene stadigvæk, og en lille times tid nu, helt frem til kl. 16.00, hvorefter vi så småt hæver tilladelsen til at være på airside, og så gør vi så småt klar til, at vi lige omkring kl. 16.30 skal have flyene på vingerne igen, for så skal alle fly tilbage til deres bestemmelsessted. Det er jo således, at vi kun har fået lejlighedstilladelse til at leje lufthavn i dag, og det er bestemt noget, som foregår i tæt samarbejde med myndighederne, så derfor så skal vi have alle fly bukseret væk i egen kraft fra Blokhus Airport til denne fly-in-event. Og det foregår fra kl. 16.30 og cirka kl. 17, der forventer vi, at alle fly er på vingerne, og så hæver vi igen afspærringerne og giver stranden tilbage til de mange strandløver og stranddronninger, som vi kan se spacerer rundt og nyder det dejlige vejr, og ikke mindst en dukkert i det iskolde Vesterhav. Jeg skal også lige fortælle, at for at få sådan en event stablet på benene, så er det Erhvervsforeningen Destination Blokhus, i daglig tale kaldet NB, som står bag ved dette fantastiske Blokhus Fly-in, som har været afholdt siden 2000. Then stories high once I get you are there. I'll be holding you so very near that you may even hear all the angels cheer, because we're together weather-wise. It's such a lovely day. You just say the words and we'll beat the birds down to Acapulco Bay. Come on, it's the perfect for a flying honeymoon. They say, come and fly with me. Let's fly, let's fly. Oh, pack up, let's fly away. And don't tell your mama. Frank Sinatra.